Nu. Ding dong. Hvad skulle det være? 3 appelsiner. Kommer lige straks. Du satte streg, ikke? Jo. Værsgo, fortsæt en god dag. Mange tak lige måde. Ding dong. Jeg skal have 3 appelsiner. Kommer lige straks. Du satte 3, ikke? Værsgo, fortsæt en god dag. Lige måde. Ding dong. Hej. Lad mig gætte, du skal have 3 appelsiner. Nej. Jeg sætter lige kurven op, så. Hvad skal de så have? 4 appelsiner, tak. Værsgo.